og være med i det her forsøg. Velkommen til. I bor i Sønderjylland til dagligt og er mor Maria, far Carsten og Lea og Maja på 14 og 17 år. Og I har jo altså været skøre nok til at række hånden i vejret og sige, at vi vil gerne altså virkelig markant skære ned i antallet af de her varme bade. Start lige med at fortælle, hvorfor har I egentlig overhovedet sagt ja til det her forsøg? Jo, det er nok for at prøve og så se, om vi kan gøre en forskel på det hele dag, og så ligesom se, hvor lang tid tager det for at bruge, som det måske noget, der tager længere tid eller kortere tid eller sådan noget. Det er sådan lidt spændende udfordring. Derfor har vi også i hvert fald lige ja til at så gøre. Og når I hører Henrik komme med de her beregninger, som jo immervæk er mange penge, man kan spare, hvad tænker I så? Det er mange penge, man kan spare i hvert fald i den her krisetid, vi er nu her. Det må jeg sige, det er mange penge, hvis man kan holde sig sådan under de 5 minutter, eller hvad der er ansat. Og nu kan jeg se, mor og far, I er meget begejstret for det her, det er jer, der har meldt jer, men Lea og Maja, jeg bliver nødt til at spørge jer, altså hvad siger I alle? Jeg er meget nervøs for det. Hvad er du nervøs for? At andre folk kan se, hvor meget jeg bruger. Vi lover, at det bliver i hvert fald ikke en udskamning herfra. Jeg er meget, meget, meget glad for min varmebad, så I kommer aldrig til at høre udskamning herfra. Men prøv at høre, I skal i hvert fald have tusind tak, fordi I har lyst til at være med. Vi glæder os rigtig meget. Vi ses jo allerede i næste uge. Og så skal I jo nyde de varme bade i weekenden, fordi fra på mandag, så er det altså slut. Så er det slut. Så tusind tak for i aften. Vi ses næste uge. Hej. Henrik, det er jo altså... Så er vi ved at have enden på det store bageeksperiment. Det har været forrygende sjovt, det har været hyggeligt at være med. Og man har lært noget ved det. Og lært at spare. Det kan lade sig gøre det hele. Og så vil vi sige mange tak, i hvert fald til dem, der har fulgt os og været med. Det er noget sjovt. Måske ses vi igen. Hvem ved? Kan I have det godt så længe? Hej.